Hej piger, i dag så skal jeg lave en ny serie her på min kanal, som jeg har tænkt mig at kalde top 5 serie, tror jeg. Og der vil jeg gå igennem top 5 af alle de ting jeg har, altså ikke alle de ting jeg har, men sådan top 5 læbestifter, top 5 bronzers, top 5 alt muligt man kan tænke sig. Så I må gerne skrive ned under, hvilke top 5 ting I gerne vil se, og så skal jeg nok lave dem. Men i dag der vil jeg gerne starte med min top 5 bronzers, fordi at jeg elsker bronzes. Hvis du er en snebold ligesom mig, så er bronzer en perfekt måde at få dig til at se lidt mere levende. Det gik det lidt for hurtigt. Til at få dig til at se lidt mere levende og lidt mere sådan glødende og flot. Og så, ikke flot, altså du er jo smuk i forvejen, ikke? Men altså, få dig til at se lidt mere levende ud. Det er vel det, vi alle sammen går efter, ikke? Fordi jeg kender godt følelsen af, at man bare ligner en død rart rotte, når man ikke har makeup på. Så hvis I gerne vil lære lidt mere om top 5 gode bronzers, så bare kig med. Den første bronzer, jeg gerne vil snakke om, den er fra Chanel. Og jeg ved godt, at det ikke er alle, der har råd til lige at gå ud og købe den her fra Chanel. Og tro mig, det tog mig også lang tid om endelig at få købt den. Fordi I kender godt, at der er noget, man virkelig gerne vil have. Og man går og kigger på det, og man går og tænker, ej, jeg kan godt så godt have det. Og man lige så siger til sig selv, nej, Julia, du skal ikke bruge 340 kroner på en bronzer. Og så var jeg i Berlin med min klasse, og så var vi inde i sådan et stort center, der hed KDV. Og så vi den, og så tænkte jeg, what the hell, jeg gør det. Og nu er jeg bare så glad for, at jeg købte den. Den hedder Soleil Tan de Chanel. Og det er en creme bronzer. Og man tænker, når det er creme bronzer, hvad pokker, ikke? Og den er simpelthen, ej, den er så flot. Den er sådan, jeg tror aldrig nogensinde, jeg vil komme igennem den hele mit liv. Fordi der er seriøst så meget produkt. Skal vi se, der er... Okay, hvis jeg har tabt den der, ikke også, så vil jeg dø. Der er 30 gram i, og den ser sådan der ud, og den, jeg bruger den med, ej undskyld, jeg ligger med sådan en kæde vinkel, ikke? Hej. Den her børste, det er min Real Techniques Expert Face Brush, og jeg bruger den så ned i produktet, og så nogle gange så kører jeg lige rundt på min hånd, fordi ellers kan jeg godt se sådan, så kan jeg godt komme lidt for meget på, og så suger jeg kinderne ind, og så kører jeg den under min kindben, eller op på siden af min pande. Og ej, den ser helt vildt naturlig ud. Helt vildt naturlig. Altså, den er slet ikke ligesom nogen anden bronzer, jeg ejer. Og den, så der er ikke noget shimmer i, men alligevel så får du sådan en glødende look, og jeg elsker den. Den næste bronzer, jeg gerne vil snakke om, det er fra Too Faced. Og jeg har lige snakket om den i mine produkter, jeg vil genkøbe. Hvad hedder det? Produkter, jeg vil genkøbe? Det ved jeg sgu ikke. Og den ser sådan her ud. Og det er deres Chocolate Soleil Bronzer i farven Milk Chocolate. Og den er så flot, og den dufter så godt. Den er helt vildt naturlig på huden. Den er meget sådan lys i forhold til sådan andre bronzers, jeg har. I kan se, altså den er ikke så mange toner fra min hud. Det er den måske. Det ligner den måske, men det er den faktisk ikke. Og den er meget, den er nem at blande. Den er sådan, nogle bronzers viser dårlig kvalitet, så når du lægger den, så ligger de der bare. Og så kan det nærmest umuligt at blande dem ud, hvor den her, den smør bare på som... Smør, altså. Englene synger over den her bronzer, jeg elsker den. Så har jeg en anden bronzer, og den er fra Bobbi Brown. Og den ser sådan her ud, og jeg har brugt den her 1 ton. Jeg elsker den her bronzer. Den hedder Golden Light, og der er en masse på YouTube, der snakker om den. Og den er virkelig også god. Jeg bruger den til contouring, det vil sige, når jeg suger kinderne sammen. Og så kører jeg under min kindben, og på siden af min næse, på siden af min pande, under min kæbe, og sådan. I ved, for ligesom at få... For ligesom at få dit ansigt til at få lidt mere dybde, og sådan, jeg ved ikke, så flot. Og jeg elsker den simpelthen bare, den er fantastisk, fantastisk. Og nu kommer solen og angriber. Nå, det næste bronzer, jeg gerne vil snakke om, det er den billigste bronzer, jeg nævner, fordi at jeg har mange dyre bronzer, og I kan se, alle fire af dem her, jeg nævner, de er sådan dyre. Men altså, er du ude efter en god bronzer, så brug penge på den, altså. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, altså, fordi... Jeg har selv personligt valgt at gå ud og bruge dyrt mange penge på den, fordi at det er noget, jeg bruger en hel masse. Der er andre ting, f.eks. mascara, som jeg har sagt før, det gider jeg ikke at bruge så mange penge på, fordi altså, jeg går igennem det så hurtigt, hvor en bronzer, altså, seriøst, jeg har haft den her i hvad, 2,5 år eller sådan noget, og se, altså, jeg har stadig en hel masse tilbage. Og, altså, hvis du har det ligesom mig, så ved du godt, hvad jeg mener. Den her, det er en billig alternativ, og den er fra e.l.f., og det er deres... Contouring Blush and Bronzer Powder.
Og det er den her bronzerside, og den er faktisk helt fin. Altså, den er ikke sådan wow, ligesom nogle af mine andre er. Men den er sådan, du kan sagtens bruge den. Og hvis jeg skulle starte forfra og ikke havde nogen penge, eller hvis at, ja, du er nybegynder, så vil jeg anbefale dig at starte med sådan en her. Fordi den er super flot, og den er super naturlig, og faktisk også super pigmenteret. Man skulle nok ikke tro det, fordi det er elf, men den er altså god. Og jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig huske, hvad jeg sagde om den i mit elf review, men altså, jeg har i hvert fald ændret mening. Jeg har brugt den på nogle andre piger, hvor de har spurgt, om de synes, den er god, og så har jeg lige prøvet den på dem, og altså, den er helt fin. Helt fin. Og den sidste bronzer, kan I da godt gætte. Ja. Ja. Det er min Nars bronzer. Den, det er min Laguna bronzer, jeg tror alt, hvad man skal sige om den, det er blevet sagt. Og det er simpelthen det er noget af det bedste makeup-køb, jeg nogensinde har gjort. For det første, så var der, fordi de har lige fået dem i Sephora, det var en af de første par dage, efter de har fået dem, så der var 20% på det. Og så fordi de havde sådan en weekend-deal, så var der 25% på det, og så var det jo vildt billigt, altså. Så jeg fik den her for sådan mindre, end hvis jeg skulle gå og købe den i USA. Og jeg elsker den bare. Elsker den, elsker den, elsker den. Så god. Og jeg vil helt klart anbefale den her til alle enhver, som er ude efter en rigtig god bronzer. Jeg love it. Jeg love it. Det kan man også sige, Julia. Det er super flot, det der. Men nu er jeg så færdig med at snakke om mine bronzers for en gang skyld. Og det, altså, jeg ved godt, måske det var lidt dumt at starte med det, fordi jeg har rigtig mange sådan dyre bronzers, og det er måske ikke alle lige kan være med i den liga. Men nu ved jeg i hvert fald, hvad jeg mener om bronzers, og jeg elsker bronzers, og det er noget, som jeg til hver en tid vil bruge mange penge på. Og I kan jo bare skrive ned under, hvis at der er nogle top 5 videoer, I gerne vil se, fordi så skal jeg nok få dem lavet, og der lover jeg også at have nogle andre billige alternativer for. Til, fordi jeg det synes måske, det virker lidt som om, at jeg er sådan en, der kun bruger sådan dyr makeup. Og det er jeg virkelig. Prøv, jeg elsker alt billig makeup. Jeg elsker at gå i Matas. Det er noget af det bedste, bare gå rundt og kigge igennem alt det billige. Og jeg elsker Wet n Wild og Elf også helt fint og sådan noget, så det, jeg har ikke noget imod billige ting, virkelig. Og det skulle jeg lige sige, så det tog lidt lang tid at få det ud. Men skriv noget under, hvis I andre ting gerne vil se, og så skal jeg nok få både billige og dyre ting med. Og så tusind tak, fordi I givet med, og så ses vi næste gang, jeg laver en video, og så må I have det rigtig godt. Hej hej. Tonight, take me to the other side. Smile, smile.